Tip-tap-tynde. Et eventyr kan begynde. Et eventyr, der vil blive nøje fuldt af Billedbladet, som allerede nu er travlt optaget af forberedelserne til det eventyrlige bryllup, der venter i weekenden. Det er eventyret om en helt almindelig pige, der blev født i Sverige i det herrens år 1984. Hun havde øjne så blå som havet og hår så mørkt som ibenholdt. De kaldte hende Sofia, og hun voksede sig stor og smuk, og på eventyrlig vis mødte hun en prins. Det er nu 5 år siden Sveriges unge prins Carl Philip blev ramt af Amors pil og tabte sit hjerte til den yndige Sofia. Og i juni sidste år erklærede det lykkelige par, at de ønskede at leve sammen til deres dages ende. Så er der så også det her billede. Og, det er jo og snip, snap, snude er historien om den helt almindelige pige ude. Men tip, tap, tynde en ny kan straks begynde. Og det gør den, når den smukke Sofia Christina Hellqvist på lørdag får sin prins. Og derefter kan kalde sig en virkelig prinsesse. Og Billedbladet? Ja, vi er naturligvis med under hele det eventyrlige bryllup. Fra tidlig morgen og hele vejen til dagens ende. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.